nogen koder og nogen nummer. Hvor er det, hvor er det? Det er altså, hvor kan du ud, ma. Jeg kan tage kan gen den, hvor meget han dem, hvor. Kan gen han er meget han dem, hvor. Hvor kan du den? Men kan du tage den, når du går med din øje? Ja. Ja, med din øje.